La da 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 da. Hvad er der sket her? Ja, hvad er der sket her? TNT 3 horn, kød og alt muligt. Sne, TNT igen. Ja, hvad er der sket her? Og ild. Hvad er der sket her? Og glowstone. Ej, altså det er min server. Ja. Whitelist off. Så, here we go. Ja. Det er min server her. Hvis I vil ind, så er I velkommen til at skrive jeres navn ned i beskrivelsen. Men ellers, det var lige det indtil nu, og ja. Og dyrke lige det her. YOLO. Skifter hele tiden farve. Ja. Og desuden, I skal også lige se det her og se. Det er godt. Det ved jeg godt. Back. Oh god, nu har jeg mistet al min kylling, ikke? Nej, det har jeg ikke. Der mister noget der. Ja, whatever. Ja, min server her. Den må skrive jeres navn ned i beskrivelsen. Så jeg vil bare sige, I skal glæde jer til, når I har skrevet jeres navn i beskrivelsen. Og det kommer nu. Og nu kan I klikke mere. Så det var sådan set det. Vi ses derinde.